Hej og velkommen til min video. Lige nu der er klokken 9:00 præcis. Det er den torsdag den 15. august, og jeg er ved at gøre mig klar til, at jeg skal ind og optage et podcast afsnit til 112 for knuste hjerter. Og jeg har det mærkeligt i min krop. Jeg tror, det er den bedste måde at beskrive det på, fordi jeg har jo egentlig vidst i lang tid, at det her, det skulle ske. Jeg tror faktisk nærmest, det er flere måneder siden, vi lavede den her aftale. Men jeg tror bare, det er tanken om, at man skal ind og snakke om noget, der er så mega sårbart, som bare sådan skræmmer mig helt vildt. Jeg er simpelthen bare så bange for, at jeg kommer til at kludre rundt i ordene. Og jeg ved, så snart, at jeg kludrer rundt, så bliver jeg stresset. Og så går det bare dårligt. Og så er det der, jeg sådan lukker helt ned, og så kan jeg slet ikke finde ud af, hvor man skal starte henne igen og sådan noget. Jeg tror, at hun kommer til at kalde det et særafsnit i dag. Altså hende Maria, der er podcast. Hvorfor kan jeg ikke sige det? Podcast verden. Hende, der er vært for podcasten. Jeg tror måske, hun kommer til at kalde det for et særafsnit. Altså I kan se allerede nu kludrer jeg totalt meget i ordene. Hvordan skal det dog ikke komme til at gå, når jeg skal ind og fucking optage? Men jeg tror, det kommer til at blive et særafsnit, fordi at jeg ikke skal ind og snakke om en romantisk relation, men jeg skal ind og snakke om det der med at få knust sit hjerte på en anden måde, som i mit tilfælde jo så er, at jeg ikke har kontakt til min far mere. Det er jo noget, jeg har snakket rigtig meget om, altså på mine egne kanaler, så det er jo nok mest, hvis man kender mig, at man ved de her ting. Så jeg synes, at det er ret spændende at få lov til at komme ind og prøve at være del af så stor en podcast, og ligesom få udbredt det lidt mere. Det er vigtigt for mig at sådan belyse de her ting, fordi det var noget, jeg selv har følt mig så ensom med igennem min opvækst, fordi der jo ikke er nogen af mine veninder, der har haft det på samme måde. Og det er jo en af glæderne ved sociale medier, at jeg har delt det her og faktisk fundet ud af, at jeg overhovedet ikke er alene, og at der er mange andre, der har stået i en lignende situation. Så jeg er meget spændt på at komme ind og snakke med Maria om det, men det er jo bare så fucking nerve-wracking, fordi det er noget, der er så personligt, man skal ind og åbne op om. Jeg føler heller ikke, at jeg har nogen appetit lige nu, men jeg tvinger mig selv til at spise, fordi ellers så ved jeg, at jeg først går kold. Jeg har lige spist færdig. Det der er med mig, det er jo også, at jeg altid kører tingene op til at være meget værre, end de i virkeligheden er. Så jeg er sikker på, at det kommer til at blive hyggeligt, og det kommer bare til at være en samtale, vi ligesom har. Men jeg havde sådan fået at vide, at jeg skulle forberede lidt hjemmefra, så jeg havde styr på historien, men det skulle man jo ikke sige til mig. Fordi så har jeg jo skrevet slavisk hele min nærmest barndomshistorie ned. Og så ved jeg bare, at jeg kommer til at sidde derinde og blive forvirret over, hvilke detaljer jeg skal huske og sådan noget. Så jeg håber, at det kommer til at gå smooth. Det er jo trods alt en historie, jeg har meget tæt, så det er jo ikke ligesom en eksamen, hvor man skal huske alle mulige mærkelige detaljer om ting, der ikke graver en. Det er jo noget, som jeg selv har oplevet, men det er jo trods alt så mange år siden, at det kan jo godt være, at der lige er nogle detaljer, der glipper lidt i farten. Nu skal jeg lige have noget tøj på. Jeg har faktisk... Jeg fik den her pakke i morges, klokken 7:30 blev den leveret. Det er fra det her mærke. Ny. Hvor der blandt andet var den her top i, og så det her nederdel. Og jeg har selv valgt det, og jeg synes, at det er så cute. Men det er ikke noget, jeg normalvis går i, og af den grund, så vil jeg ikke have det på i dag. Fordi det er lidt ude over min comfort zone, og jeg har besluttet mig for, at jeg skal have et outfit på, hvor jeg bare... Altså, det skal bare spille 100%. Jeg skal være så comfortable i det. Jeg overvejer lidt at tage det samme tøj på, som jeg havde på i går. Men jeg skal til event bagefter, så jeg er lidt bange for, om folk de sådan ser her sammen. Men det var også fucking ligegyldigt, altså. Jeg fik også denne her top med. Så jeg går jo meget i bare sådan en basic top. Jeg elsker det. Og så den her, der står det en top. Men jeg havde altså tænkt at bruge den lidt som en dress. Ej, den er også vildt lang. Det kan det godt være en kjole. Nå, jeg tænker faktisk, at jeg skal have måske noget tøj på, der dækker for det her stykke, fordi at når jeg får det ubehageligt, så bliver jeg meget rød, og det gider jeg ikke at have, at jeg bliver under optagelserne. Okay, jeg har faktisk også lidt travlt nu. Jeg går bare sådan her rundt om mig selv i ring, fordi at jeg forvirrer mig selv, og det bliver jeg nervøs. Det er så fjollet. Jeg lider meget af eksamensangst. Det er ikke en eksamen, men altså. Jeg føler, det minder om. Okay, det her det endte med at blive outfittet. Det føler jeg mig rimelig komfortabel i. Til gengæld ved jeg, at jeg kommer til at svede som ind i helvede i mine armhuler. Jeg har også lidt hår. Så jeg har lige taget en ekstra bluse med, hvis jeg nu ikke kommer hjem senere i dag. Fordi det dur jo ikke, at jeg render rundt og lugter af ko hele dagen. Nu er det nu. Let's go. Jeg har
inde i en times tid nu. Vi har snakket om stort set alt. Jeg har fortalt hele min historie. Det er sådan lidt surrealistisk, så nu er vi lige ved at optage den sidste del af det, som der skal være med i podcasten. Jeg vil sige, at til videre er det gået rigtig fint. Bedre, end jeg måske havde tur og håb på, fordi jeg var lidt nervøs, men jeg synes, det er gået okay. Hej, 1-2 for knuste hjerter. Sagen er den, at jeg har... Hold da op. Er det, man bliver lidt chokeret hver gang, synes jeg, man hører de her slags ekstreme situationer, fordi det er sådan lidt en B-Hollywood-filmagtig plot. Jeg har jo følt, det kun var mig, der havde det sådan. Men det kan være, der er nogen, der sidder derude nu og måske ikke føler sig helt lige så alene omkring den her følelse. Jeg er blevet færdig nu. Det er måske 45 minutter siden, jeg var færdig. Jeg har lige gået sådan lidt selv rundt ind i byen. Jeg har lige været ind og købe noget at drikke og noget slik. Jeg følte sådan, jeg havde helt brug for sukker oven på det her. Og så har jeg købt en bagel, så nu har jeg bare tænkt mig lige at sidde lidt alene. Jeg endte med lige at blive lidt rørt på et tidspunkt, fordi du stillede mig et spørgsmål, der sådan kom lidt bag på mig. Jeg tror, at det var sådan, jeg var ikke rigtig forberedt mig på. Så jeg blev lidt ked af det til sidst, og jeg ved ikke, om det kommer med i afsnittet, eller om du klipper det ud, fordi jeg ligesom sådan bad om, om vi lige kunne holde en pause. Men jeg går derfra med en god mavefornemmelse, og jeg er meget spændt på at høre det her afsnit, når det udkommer. Jeg tænker, det er udkommet, når I ser den her video. Så jeg kan også lige lægge et link ned i beskrivelsesboksen direkte ind til afsnittet, så I også kan høre det, hvis I har lyst. Oh my god. Jeg har lige ændret lidt i mine egne planer, fordi jeg nogle gange, så tror jeg måske selv, at jeg føler, at jeg er Superman. Planen var efter, at jeg havde optaget podcast, at jeg ville sætte mig i en café i nogle timer og sidde og arbejde og være produktiv, og så skulle jeg nemlig til et event her kl. 15. Men jeg sad bare inde på den der café, og jeg var bare sådan... Altså, jeg er helt rundtosset, og det er sådan lidt mærkeligt, men jeg tror, det der med, at det er en så følsom ting, jeg har snakket om, så mit hoved er bare sådan helt overstimuleret. Og derudover så er det cirka 500.000 grader. Jeg havde allerede skiftet til den her top. Men oh my god, jeg sveder. Nu er jeg lige taget hjem for faktisk bare lige at ligge mig på sofaen i en times tid, inden jeg tager afsted til event. Jeg har fået en lille powernap og føler, at nu er jeg måske ved at være klar til det næste på dagforholdet. Min kæreste er lige kommet hjem, og jeg vil lige fortælle om en historie, der skete i dag. Jeg synes, det var fucking mærkeligt. Jeg står inde på, jeg ved ikke om det var Espresso House, hvor fanden jeg var henne. Og så, jeg har sådan nogle de der lange shorts på tidligere, ikke? Og det er du ikke er så vild med. Men det er mega flotte, ikke? Og så bemærker jeg en mand, der står ved siden af, jeg kan vide om det har været min bryst, han har kigget på. Han glor i hvert fald på mig. Og så tager han sin telefon op sådan her, og så kan jeg se, altså han står vitterligt og filmer direkte på mig. Og jeg var bare sådan, altså jeg kigger på ham, og så tog han sådan lige telefonen lidt væk. Og så da jeg sådan kigger væk igen, så prøver han lige sådan, altså jeg ved ikke om han prøver at pusse sin linse eller et eller andet. Og så står han bare og filmer mig igen. Det var fucking mærkeligt. Hvad var han? 45 eller sådan noget. Ja, han vidste hvem du var. Nej. Jo. Nej, det tror jeg. Hvis han er børn. Nej, det tror jeg ikke. Det var slet ikke den vibe, jeg fik. Jeg ved ikke, om han ikke kunne lide, at jeg havde de der lange shorts på. Det er jo så fucking ligegyldigt, hvad han synes. Dem her havde på, men altså... Det er fucking mærkeligt at tage kamera op i folks ansigter. Også fordi jeg kunne se det. Ej, jeg kan altså ikke finde ud af, om jeg skal tage den her nederdel på i dag. Jeg synes, den er pæn. Du sagde også, at det lige noget, man kunne have på til en begravelse. Gør det da også? Det er sådan lidt ude af min comfort zone. Jeg skal faktisk tage afsted. Nu skal jeg lige se. It's a new day. Jeg har lige haft et mindre heart attack. Jeg var til et event i går aftes, hvor jeg fik sådan en kæmpestor, mega smuk buket blomster. Så her til morgen, så ser jeg godt, at der er faldet noget af blomsten af. Altså, det sådan ligger derovre på bordet, og jeg tænker ikke mere over det, indtil jeg sådan står og laver min kaffe. Så bevæger det sig bare. Det, sådan noget kan jeg jo slet ikke have. Jeg bliver sådan helt sådan, Så er det en fucking larve. Jeg kan lige indsætte videoen her. Så I kan se, så ligger der bare en larve og triller rundt. Det er jo også synd for den, den har forvildet sig herind. Men virkelig, virkelig ulækkert. Jeg kan slet ikke have sådan noget orme noget. Det er jo min største mareridt og snegle. Men jeg har sat den udenfor. Jeg har sat den på mit altanbord. Jeg ved ikke, hvor jeg skal lægge den ind. For jeg vil ikke bare kaste den ud over altanen. Det er lidt synd for den, hvis den rammer jorden. Så nu håber jeg, at den kan blive til en smuk sommerfugl ude på min altan. Jeg er sådan fuldstændig kvæstet i dag. Jeg endte med at tage til et event i går, hvor vi så ender med at tage lidt videre ind i byen, fordi der er noget Fluid Festival, hvor min veninde Sky var DJ og sådan noget. Og jeg var bare så overstimuleret til sidst. Altså, jeg er stadigvæk sådan fuldstændig smadret ind i mit hoved. Jeg har hovedpine, fordi jeg er så træt. Og jeg ved simpelthen ikke, om det kommer sig af, at jeg var inde og filme den der podcast i går. Altså sådan, at det bare gjorde mig overstimuleret. Jeg havde også en veninde, der havde spurgt, om vi skulle ses i går aftes sådan ved nitiden. Jeg var bare nødt til at skrive til hende. Det kan jeg simpelthen ikke. Og sådan, og det får jeg altid dårlig samvittighed over, når jeg sådan
kan. Men altså, jeg er helt ødelagt i hovedet. Så nu har jeg sovet lidt længere i dag. Jeg skal nemlig til Jylland hjem til min moder. Vi skal egentlig ikke noget specielt. Jeg synes bare, det var lang tid siden, jeg havde været hjemme med min mor og min morfar og sådan noget. Så det skal vi i dag. Men først skal jeg lige ind til byen, ind til et PR-bureau. Et nyt PR-bureau, jeg ikke har været hos før. De havde spurgt, om jeg havde lyst til at komme ind og se, hvad de havde. Jeg har fået sådan en contour stick fra Klinik. Jeg har ikke prøvet den før, nu tænker jeg lige. Wow, den er creamy. Ej, hold da op. Tænk lige, jeg kunne prøve den af. Oh my God. En ting, jeg hader ved mig selv, det er simpelthen, at jeg overtænker alt så mega meget. Så nu er mit hoved jo allerede gået i gang med at overtænke den der podcast, jeg lavede i går. 112 for knuste hjerter. Og jeg har begyndt at overtænke, om jeg sådan har sagt noget dumt og sådan noget. Fordi en ting er jo, hvis det er daglig tale, man siger noget dumt, så bliver det glemt. Men det her, det er trods alt en rigtig stor podcast, der kommer til at ligge derude altid. Så jeg er en lille smule sådan presset. Jeg har heldigvis fået lov til at høre den igennem, inden at den bliver lagt op. Men altså, jeg tror da også, hun ville være lidt træt af, hvis jeg så pludselig siger, ej, den gider jeg ikke at have kommet ud alligevel. Så hun ligesom spildt nogle timer for mig. Jeg tror også bare, jeg skal lære at hvile i det. Altså, nu har jeg lavet det, og det skal nok være godt nok. Jeg skal stole lidt mere på mig selv. Det tror jeg ikke, at jeg er så god til altid. Det har taget os så mange timer at komme til Jylland. Nu er vi endelig i min hjemby. Altså, Tautlund. Jeg var lige inde hos et PR-bureau tidligere, som I kunne se, og har fået en lækker striktrøje med hjem. Det kan være, jeg lige kan vise jer den senere, men jeg synes lige... pas på den der lastbil. Jeg synes lige, at jeg ville filme nu, lidt i forlængelse af, at jeg var inde ved 112 for knuste hjerter og snakke om min far. Så er det her en ting, jeg altid gør, når jeg kommer til min hjemby, og det er faktisk at køre op forbi hans hus. Every single time. Han vidste også bare nu, hvor vi skulle hen. Og jeg ved ikke, hvad det er. Jeg tror, sådan, hvis I lytter til afsnittet, så er det det der med, jeg også siger, at jeg altid sådan lidt håber på at støde på ham. Og jeg tror bare, sådan, at det her det er en ting, jeg altid gør. Jeg kører forbi hans hus for at se, om jeg måske kan få et lille glimt af ham. Så nu kører vi lige forbi. Nu kan I se, om vi ser ham. Jeg tror ikke, han er hjemme. Hans arbejdsbil er i hvert fald ikke hjemme. Prøv at tænk. Det er mit barndomshjem. Ja. Så stort og lækker et hus. Ja, han var der ikke. Men jeg har virkelig ikke kørt forbi en eneste gang, tror jeg, hvor han har været der. Det er også lidt creepy, men det er bare det der med, at jeg så gerne ville have et lille sneak peek af ham. Jeg skal virkelig på toilet, så nu skal jeg køre hjem til mor. 11:40 smuttede jeg fra det der sted. Nu klokken 12, 13, 14, 15, 16. Det har taget 5 timer. Vil jeg gerne bare hjem til min mor og min morfar. Men altså, der er jo også en grund til det. Vi skulle jo lige have noget næsespray, fordi at du havde ondt i hjernen. Ikke i hjernen. I min bihuler. Og så skulle vi lige på McDonald's, fordi du havde lyst til en iskaffe. Ja. Og så skulle vi lige på McDonald's igen en halv time efter, fordi du skulle lave bag. Ja, men jeg tror, det er den der iskaffe, der lige gik ind og satte gang i et eller andet. Og så har der fandme også været lang køer. Men nu er vi i Toflund. Det er det, Toflund. Hvor flere er de? Det ved jeg faktisk ikke. Nu kan jeg lige så godt blive ved med at filme, hvis min mor hun kommer. Jeg tror, mor hun er gået og ventet utålmodigt på os hele dagen. Tine Kravle, Tine Kravle. Au, kan man lammer. Du har givet mig lammer. Min mor! Hej mor! Det har været en lang tur. Hej skat. Velkommen. Hej mor. I am back home fra Sønderjylland. Det var en mega skøn weekend hjemme hos min mor. Jeg elsker altid at være derhjemme, fordi det er sådan et dejligt afslappende, og det er hyggeligt med min morfar og min papfar og sådan. Så jeg har lige taget den der strik på, som jeg fik ind hos det der PR-bureau, så reklame. Den er fra det her mærke Allude. Og ærligt, jeg synes, den er så lækker. Men der er jo faktisk også sket noget i mellemtiden. Og I kan måske spotte det lige der. Jeg er jo simpelthen blevet nomineret til Simba-prisen. Jeg er nomineret som årets Instagrammer og årets Beauty Creator, hvilket er fucking insane. Det er nogle dage siden nu, at jeg fandt ud af det. Jeg tror simpelthen lige, at jeg har haft sådan skulle forstå det, at jeg faktisk er nomineret til en pris. Jeg tænker at stemme til Simba-prisen nu. Sådan her ser hjemmesiden ud. Starter fra en ende af. Den første, det er årets virale hit. Og der vil jeg faktisk sige, at jeg ikke rigtig kendt til nogen af de her virale hits overhovedet. Jeg ved sådan, at Amanda og Christian laver de der Aula-beskeder. Jeg ved heller ikke, hvem ham her er. Ej, det har jeg aldrig hørt i mit liv. Så er der Christine Slot,
livet på gården. Det har jeg set lidt på TikTok. Bro, lever, ej, jeg ved det ikke. Cykler fra Børkop til Sahara. Jeg vidste heller ikke, hvad det var, så jeg havde været inde og kigge. Og det er jo fuldstændig vanvittigt, at han cyklede fra Børkop til Sahara. Det er jo dedication. Og Sofie Rose Eras tur har jeg heller ikke fulgt med i. Og der vil jeg altså lige starte med at sige, at jeg har set nogle andre stemme til Simba-prisen også. Og normalvis har jeg egentlig ikke tænkt så meget over folks kommentarer i sådan noget her. Jeg tror måske, at jeg er mere bevidst omkring det nu, fordi jeg selv er nomineret i nogle kategorier. Og ud fra de andre ting, jeg har set, så vil jeg sige, at jeg synes, det er en lille smule ærgerligt, hvis man ikke har sat sig sådan ordentligt ind i indholdet, inden man stemmer. Jeg har snakket med hende, men jeg så en, der lavede en video, hvor jeg jo er nomineret i den her beauty creator, hvor hun siger, har Signe overhovedet nogensinde lavet en makeup video? Og det kunne jeg mærke, det var sådan en kommentar, der lige ramte mig lidt. Jeg blev en lille smule ærgerlig over det, fordi jeg var sådan, det er jo noget, man personligt selv bruger så meget tid på, så det er lidt ærgerligt, når det så ikke bliver sådan anerkendt, hvis det giver mening. Så derfor har jeg lige tjekket alle dem her ud nu, og jeg synes, at ham her, han er fucking sej. All Shows the Creator. Der er der Max Münster, Johnny Gade, Mathias Bak, Crew og Sinan. Og der, altså, jeg synes virkelig, det er nogle gode, der er nomineret i den her kategori. Jeg er jo gode venner med Sinan og synes, han er sjov. Jeg synes også, Mathias Bak er sindssygt sjov. Men jeg synes virkelig, at Max Münster, han er dygtig og sjov, så ham stemmer jeg på. All's Food Creator. Kasper Drømme, Nicoline Lykke, Jakob Jørgsholm, Gadetoft og pissegod mad. Og jeg har faktisk før brugt nogle af Nicolines videoer i mine videoer, fordi at hun er så god til at give inspiration. Men jeg tror faktisk, at jeg stemmer på ham her. Pissegod mad. Jeg synes, de er gode, og han har lavet sådan en serie, så jeg stemmer på ham. Så er der årets Parent Influencer. Der er far og mor Münster, Trisse 1989, Amanda og Christian, Mie Isaksen og Louise Marlene Hansen. Jeg synes virkelig, at alle sammen er nogle helt vildt gode nomineringer. Men her må jeg altså bare sige, at den går til Louise Marlene Hansen. Så er der årets iværksætter. Lakserytteren, Jakob Jørgsholm, Dingo, Lou Living og Gustav Toft. Der går mit hjerte altså også med Lou, der er ingen tvivl. Hun er pisse sej og den eneste kvinde, der er nomineret i den her kategori, så der er ingen tvivl. Jeg synes, hun skal have den igen, ligesom hun havde den sidste år. Så er der jo årets beauty creator. Årets beauty creator går til den danske content creator, som med sit indhold på de sociale medier det seneste år har været med til at fremhæve enten indre skønhed og eller ydre skønhed. Og her er det Helena Madeline, der er nomineret. Makeup by Mikkel, Signe Krav, læser det op, så jeg ikke ved, om det er mig, Victoria Arvin og Anna Munk. Og det er ikke lige, fordi jeg vil sidde og sådan forsvare, hvorfor at jeg vil stemme på mig selv, men jeg har aldrig været nomineret til noget før. Så jeg vil da sige, at jeg er rigtig fristet til at stemme på mig selv i den her kategori, og det er også det, jeg kommer til at gøre. Jeg elsker beauty, og har jo en serie på TikTok, der hedder Opbrugte Produkter, hvor jeg har lavet 71 afsnit af produkter, jeg har brugt op. Jeg synes til gengæld også, at de andre, det er nogle virkelig, virkelig dygtige creators, men jeg stemmer på mig selv, fordi jeg har aldrig været nomineret noget før. Og så ved jeg da i hvert fald, at jeg får én stemme. Årets gennemførte indhold. Sonja Lovdal, Agnes Marie Frey, Christine Slot, Jeppe Ølgaard og Rasmus Brohaver. Den eneste, jeg faktisk ikke vidste, hvem var her, det var Agnes, men jeg har efterfølgende været inde og kigge på hende, for jeg kan se, at vi også har mange fælles venner, og jeg synes, hun har en sindssyg historie og er virkelig dygtig i det, hun laver. Christine Slot er jo lidt tilbage med et comeback. Jeppe Ølgaard har jeg kendt i mange år og synes laver noget rigtig, rigtig godt content. Og det samme med Rasmus Brohave. Men jeg tror faktisk, at jeg vil stemme på Sonja, fordi jeg er simpelthen så imponeret over det content, hun laver. Og det er noget, jeg selv ser rigtig meget. Så jeg stemmer på Sonja i den her. Så er der årets brug af stemme. Der er der Jack Style, Michelle, Maja Morsi, Melle Riemer, Agnes Marie Frey og Josefine Levin. Jeg synes, det er nogle helt vildt seje nomineringer, der er. Jax har jeg jo kendt i mange år og synes, han er rigtig sej. Jeg vidste faktisk ikke, hvem hende Michelle var, men har været inde og tjekke, og hun har født tvillinger og trillinger fuldstændig vanvittigt. Altså hold da kæft, en power woman. Så er der Melle Riemer, som jeg faktisk heller ikke kendt så meget til, så jeg har også lige været inde og tjekke hende lidt ud. Super sej, Agnes Marie Frey. Og til sidst Josefine Levin, som jeg også kender forvejen og synes, at hun har en sindssygt sej platform. Og nu hvor jeg har dykket lidt mere ned i de her profiler, som jeg jo ikke kendte i forvejen, så tror jeg faktisk, jeg vil stemme på Agnes. Jeg synes, hun er pisse sej. Det er alle de andre også. Så er der årets gamer, og der må jeg simpelthen bare sige, jeg aner ingenting. Jeg har aldrig set noget af det her, så derfor vælger jeg at sige, jeg ved det ikke. Så er der årets upcoming creator. Der er Toby og Camilla nomineret. Dem kender jeg. William Bry, Nomia Loke, Gamer Mikkel og Anna Brynhavn. Og jeg synes, det er en lille smule svært her, hvem jeg skal stemme på. Faktisk fordi, at jeg ikke kender nogen af de her fire overhovedet. Men Tobias har jo lavet
YouTube i mange år, så derfor var jeg lige forvirret i starten, da han var nomineret i den her kategori, men det er jo så, fordi han har lavet en kanal sammen med sin kæreste Camilla, så jeg vælger faktisk at stemme på dem. Så er der årets YouTuber, og her er Natasha Wind nomineret. Fucking fortjent. Morten Münster, Alexander Husum, Palle Gumomme og Max Münster, det er også alle sammen fuldt ud fortjent, at de er nomineret. Jeg synes, det alle sammen er nogle helt vildt dygtige YouTubere. Her stemmer jeg altså på Natasha, fordi at jeg ved, hvor fucking hårdt hun knokler for det. Det er en anden slags content end måske de andre creators, der er nomineret i den her kategori, men jeg synes måske ikke, det behøver at gå op i, hvem der har det bedste kamera eller bedste editing skills, hvis I forstår, hvad jeg mener. Ikke at Natasha, hun ikke er dygtig på det punkt overhovedet, men hendes er ligesom så relaterbart og mere nede på jorden. Jeg vil sige, at jeg også er super fristet til at stemme på Morten Münster, fordi at jeg elsker simpelthen at se hans videoer, specielt hans boligvideoer. Så er der årets Instagrammer. Han går til det seneste års mest kreative arbejde som underholdende eller inspirerende samt populær danske Instagram-profil. Og her er Louise Marlene Hansen nomineret, Melissa Benson, Josefine Simone, Signe Krav og Anders Hemmingsen. Jeg kan jo ikke forstå, at jeg er havnet i den her kategori. Altså, jeg er op mod nogle kæmpe kanoner, så jeg vil sige, altså jeg var i chok, da jeg hørte, der var virkelig sådan, what the actual fuck? Jeg er så taknemmelig, men jeg er virkelig sådan, wow, altså fordi at det alle sammen er sådan nogle dygtige mennesker. Det bedste ville jo måske være at stemme på en af mine konkurrenter, men jeg stemmer på mig selv igen, fordi this is my first time being nominated. Jeg er 110.000% sikker på, at jeg ikke vinder i den her kategori. Det er der helt sikkert en af de andre, der gør, og det er 100% forståeligt. Jeg giver lige mig selv en enkelt stemme. Så er der årets TikToker, Mathias Bak, Kasper Mus, Det For Mærkeligt, William Bry og Christine. Jeg ved faktisk ikke, hvem Kasper Mus er, så nu tjekker jeg det lige ud. Jeg kan se, at han bliver allerede reagerer på, når folk stemmer til det her. Jeg håber, jeg kan tage min video så. Jo, hvad så, chat? Vi er sammen med Emilie. Jeg er klar på den der. Hvad er det her? Selvom han er grineren. Så stemmer jeg altså på Det For Mærkeligt, fordi de er for... Så er der årets Twitch-streamer. Marie Watson, Rasmus Søndergaard, Jack Style, Mathias Hjort og Roasted Toast. Jeg ser aldrig nogensinde Twitch. Så er der årets content creator, som jo er den største pris. Der er Rasmus Søndergaard nomineret, Palle Gumomme, Prodigy, Brewliver, Morten Münster. Jeg blev bedt om at lave et Brewliver Akademisk Highlight Reel. 6. klip. Brewliver. Sådan siger man det. Ud af alle de her kanaler, så synes jeg faktisk, at det alle sammen er nogle sindssygt dygtige content creators. Jeg synes også, det er en lille smule svært, hvem jeg skal stemme på, fordi jeg synes, at alle har fortjent det. Jeg synes bare, at de alle sammen laver latterligt sejt content. Men jeg tror faktisk, at jeg vil stemme på Rasmus Søndergaard, fordi at jeg synes, at hans videoer er rigtig gode, og det er også nogen, jeg ser. Man kan ligesom se, at han gør de andre også. Jeg skulle lige sige, man kan ligesom se, at han lægger meget tid og investerer meget i det her, men det gør de andre sgu også. Men jeg vælger at stemme på Rasmus Søndergaard i den her kategori. Jeg får helt ondt i maven, fordi jeg ville jo ønske, at jeg kunne stemme på alle i alle kategorier. Og jeg synes jo også, der er rigtig mange andre seje content creators derude, som der også fortjener at være nomineret. Men sådan her er mine stemmer gået. Man kan jo faktisk stemme med altså både sin mail, YouTube og Facebook. Så det kan være, at jeg lige går ind og stemmer igen. Så kan det være, at jeg giver dem, jeg var i tvivl om, en stemme næste gang. Jeg synes selvfølgelig, at I alle sammen skal gå ind og stemme på, hvem I synes, der er de sejeste i de forskellige kategorier, der er. Hvis I har set med hertil, jeg ved godt, det er en lang video, så må I rigtig gerne skrive, jeg har set det hele. Det har været en ret sådan følsom video, og noget, der betyder rigtig meget for mig. Så tak fordi I så med, og vi ses bare i min næste video. Okay.